Okay, vi skal have lavet biogas, og måden vi gør det på er, at vi tager nogle kartofler med jord på og lægger dem i lunken vand. Det gør så, at kartoflerne ligger og gærer sig, og den, gas, der ligesom kommer op, ryger igennem den her og ind i flasken og presser vandet ud af flasken. Som I kan se her, er den lidt under vand, og det presser så vandet ud af flasken, så det kun er biogas, der er derinde. Og herhen har vi en prop sådan, så det ikke løber ud. Sådan ser vores forsøg ud nu. Egentlig så gik vores forsøg rigtig godt, og vi havde fremstillet en gas, som vi egentlig ville have sat ild til, så man kunne se, hvordan det ville fungere. Men vi kom desværre til at udslippe gassen, da vi ville løfte hele forsøget hen til et andet lokale.